er vi tilbage efter et helt år. Eller faktisk ikke, jeg unboxede jo iPhone. Apple Watch til jer jo. For et stykke tid siden. 2-3 måneder siden. Og nu er vi tilbage med iPhone 6s. Lad os tage et kig på pakken først. iPhone 6 pakken. iPhone 6s. Det står S på selvfølgelig, fordi det er næsset. Og der står ikke engang 6 på her, fordi det var alt for nær i. Men lad os kigge overordnet nu. Her kan man jo se den detalje der er, de har lavet selve iPhone på. Og den størrelse iPhone er i. Her igen. Det er bare, man kan se at der er en iPhone, ikke andet. Men den er ikke tegnet op på den måde som den er her. Jeg har købt den i Rose Gold, der fordi det er ny farve, ny telefon, så det giver lidt mening. Men lad os åbne pakken, og lad os se hvad der gemmer sig bag den fine æske de har lavet. Om der er en fin æske eller ej, det er jo telefonen jeg skal bruge. Lad os gå i gang. Lad os åbne pakken og se hvad der gemmer sig. Og selvfølgelig er det en iPhone. iPhone 6s Rose Gold. Lad os lægge den her til siden og se hvad der er i boksen. Hvad er det der gemmer sig? Det er jo bare plastik den ligger på. Så har vi nogle brugsanvisninger her. Apple sticker selvfølgelig. Klistermærker. Hvordan man bruger den og 3D touch, som vi kommer ind på. Til SIM-skuffen. Lightning cable. En normal oplader. Og selvfølgelig høretelefoner også. Lad os se på designet. Lad mig først sige, at den føles tungere end 6'eren. Det gør den. Man kan godt mærke, at du har noget i hånden. Den er også tykkere. Det er den. Lad os gå til farven. Nogle siger, at den er pink. Nogle siger... Eller, de fleste siger, at den er pink. Men det, ved du hvad? Ved I hvad? Der hvor lyset rammer, finder man ud af hvilken farve den er. Sådan er det. Og jeg fortryder faktisk ikke, at jeg har købt den. Der er sikkert mange andre, der har gjort den, men farven er fed. Der er ingen grund til at købe en ny mobil, hvis der kommer en ny farve, du ikke tager den. Det giver ikke mening i mit hoved. Men det er en meget flot farve. Det er noget helt andet at se den på YouTube. Og det er noget helt andet at have den i hånden. Og sådan vil det altid være. Man kan jo se her, at der står S her. Og det gør der jo ikke på 6'eren. Hvis jeg lige skal vise jer det. Man kan jo se her, der er et S her. Det er der ikke her, det er jo klart, det er jo en 6'er. Men det begyndte første gang, de har sat et S på deres telefoner. Og jeg ved ikke, måske er det bare for at vise, det er en 6'er. Det er en 6S'er. Men som sagt, jeg synes også, den ser tykkere ud. Og det er den sikkert også. Nu kan jeg jo ikke lige huske det helt perfekt. Sådan. Jeg synes den ser tykkere ud. Det synes jeg. Og den vejer også mere. Du kan godt mærke, at du har noget i hånden. Her, der kan du ikke rigtig mærke det. Du ved, at du har noget i hånden, men det føles ikke som du har noget i hånden. Hvis det giver mening. Nu bliver det for kedeligt, nu får jeg lyst til at tænde den. Lad os gå i gang med det. Tænde. Vi skal også teste, om der virkelig er 2 GB RAM i den her telefon. Det bliver vi nødt til jo. Jeg skal jo ikke føle mig snydt. Lad os lige teste. Lad os tjekke. Overrasket. Det går hurtigere end før. Perfekt.
Man kan jo 6-cifret kode, hvis man har lyst til det. Men det har jeg ikke lyst til. Jeg vælger en 4-cifret. 4-cifret. Den er hemmelig. Den er virkelig god. Det er jo så flytter fra Android til iOS. Til Apple-telefoner, undskyld. Det var lidt en lang dag. Lad os bare indstille som ny. Lad os gå videre herfra. Den her funktion, den synes jeg er vild. Nu skal Siri kunne genkende din stemme. Og det indstiller man sådan her. Hej Siri. Hej Siri. Man skal bare sige det, der står. Hej Siri. Hej Siri. Hvordan er vejret i dag? Hej Siri, det er mig. Nu er Siri så klar til at godkende min stemme, når jeg kalder efter Siri. Jeg vælger standard. Lad os tage et kig på 3D Touch, aka Force Touch. Lad os prøve her på kameraet. Nu trykker jeg lidt hårdere. Så får jeg muligheden mellem at tage en selfie, op til video, op til slow motion, til at tage et foto. Så kan jeg jo bare klikke, tage et selfie. Og så er det bare mit kamera, der kommer frem. Sådan der. Man skal lige finde ud af det, jeg skal lige lade den bedre kende. Man kan faktisk mærke, at som den giver igen, når du trykker på den, ikke? Hvis nogen af jer har set Apples event, da de fremviste iPhone 6s, så talte de om noget, der hedder live foto. Live billeder. Det viser jeg lidt nu. Indstillinger. Så kan jeg have den som baggrund. Lad os vælge den her. Den er simpel. Så har jeg valgt som live foto hernede. Brug som låsskærm. Eller lad os tage den der fra Apple Parken. Så matcher det. Og det kan vi godt lide. Jeg skal bare trykke lidt, så bevæger den sig. Sådan her. Og det er jo meget fedt. Du står i et billede af dig og kæresten, eller dig og familien. Eller det behøver ikke være dig, det behøver også dine venner. Skal tage et live foto, så bevæger det sig. Og Touch ID kan man ikke se, den driller mig lidt, fordi den går. Jeg er vant til, at den var lidt langsom på iPhone 6. Her skal jeg faktisk bare lægge fingeren på, så åbner den sig. Når jeg bare slukker den, bare lægge mine fingre på og åbne den. Hvor fedt er det lige? Det er virkelig fedt. Lad os sige, det var det for den her gang. Der kommer til at ligge nogle billeder lige om lidt. Slutningen af videoen. Men ellers synes jeg, spørg løs, hvis I har nogle spørgsmål. Ellers så smid et like, hvis I om videoen. Hvis der er noget, I kan bruge. Hvis I har nogle spørgsmål, hvis I ikke har købt den endnu, overvej at købe den her smukke telefon. Jeg bliver nødt til at sige smukke telefon, for den er pæn. Og til jer drenge, der tænker, rose gold, det er bare for piger. Så vil jeg sige nej. Lad være med at tænke over det. Lad være med at tænke, hvis der er nogen, der siger til, at det er til piger. For det er det ikke. Det er en virkelig fed farve. Og der er ikke nogen grund til at købe en iPhone 6s, hvis man ikke køber den nye farve, ifølge mig. Det er min mening. Jeg vil gerne prøve noget nyt. Jeg er ikke bange for at gå rundt med en lyserød mobil. Jeg har jo også en iPhone 5C, den her farve.
Det har ikke noget galt med at gå rundt med. Så hvor skulle den her komme i vejen? Den er virkelig fed. Den sidder også godt i hånden. Det er det samme. Ja. Ellers er der ikke så meget at sige, når... Lad os se til næste år, eller til næste unboxing. Måske et Apple TV. Måske et nyt Apple Watch. Hvad ved jeg? Måske kan det også være skiftet til Android, som jeg ikke har tænkt mig at gøre, men lad os nu se, hvor vi kommer hen. Go!